I den her video vil vi vise lidt af alle de ting, vi har lavet i dag. Det har været vores julehygge afslutningsdag i dag på skolen. Ja, så vi har lavet rigtig hyggeligt. Ja, og vi har lavet en hel masse skøre ting. Ja, vi har været pakkelej, og vi har været på loftet. Og leget med vasketøjskurve og ja. Ja, det er helt agtigt. Ja. Hej. Nu er vi oppe på loftet, skolen på eventyr. Og har en helt masse spændende ting. Det er kommet fra landbrugsskolen. Og kohoveder, det er super rart. Det er ikke så lækkert. Og knogler. Ja, en masse knogler. Og så har bare sådan lidt klamt. Og lidt spændende. Men har virkelig meget spændende. Men det er spændende. Det er meget spændende. Ej, hvorfor gør det? Der er et kranie. Ej, det er spændende det her. Ej, der er også papir. Ej, der er et fjern. Der er bøger. Prøv lige at Se, hvor mange på det bøger der. Se, hvor mange bøger der er. Ej, hvor er det ulækkert. Ej, hvor er det klart. Og Så fjernsyn. kan se, hvor højt op vi er nu. Ej, hvorfor ligger det bare sådan? Det er de der bøger fra landbrugsskolen. Det er mega spændende. Jeg får læse højt på den her. Ej, se, der er et billede af en ko. Det er Agnete. Ej, den er fra 1877. 90, også det. Og det er nummer 9. Hvor er det vildt. Hvor er bogen fra så? Den er gammel. Når ikke det går i stykker. Bare en smule. Du har udlagt. Hvorfor er der så fucking mange? Det har været en landbrugsskole. Sikke en pæn ko. Så er det den revne ko. Så er det en kongepræmie. Faktisk. Ej, hvor gad jeg skulle da gerne. Det kunne sgu da være mega fedt at have sådan en her med. Snaps. Vent lige. Kæbe. Og nu. Den er det gamle Casio. Den der ligger der. Det er også en eller anden kæbe fra et eller andet dyr. Prøv at skarpe tænderne. Maja. Nu sidder jeg i den her, og jeg kan ikke komme op. Ikke komme op. Derfor ser jeg det bare i julekalender. Det er lige meget. Og nu vil jeg faktisk gerne op, egentlig. Alle andre normale mennesker, de sidder på en stol. Ja, men ikke ned i sådan en her. Er du klar? Skal jeg løfte dig ned? Okay. Nej, jeg sagde på dig ikke. Stolen på mig giver. Ej, det er så svært, det ser ud. Det er det faktisk. Du sender det der til mig, babe. Sådan der. Nej, Nej, den er ikke min ven mere. Så, det var det for i dag. Ja, det var det, vi nåede at lave i dag. Det var en lille kort video.